Was soll sein, aber ich kann zu deinem Video. Idee, da habe ich von Max Mill gekannt. Für die Idee, das geht lernen, ein bisschen anders auf dem Kanal. Ich habe nämlich wieder auf eBay-Apotheke und hin Leitzeug. So, idee, das geht lernen, ein Video, der hedder Kan det leges med? Så det går ud på, at jeg har hentet de her stykker legetøj, og så skal vi teste et mærkeligt sted, som vi trækker fra den her skål. Er du klar til at se, hvad BR-legetøjet er? Ja. Okay, så lukker jeg ind her. Okay? Mm. 3, 2, 1, nu! Kan du se, hvad det er? Et løbehjul. Ja, et løbehjul. Så det skal vi teste et eller andet mærkeligt sted. Og så fordi det er Halloween, så tænker jeg lidt, at jeg har taget det her med. Se her. Plus et kostume, fordi det nu er Halloween. Ja. Yeah. Max, men hvis det der løbehjul, det var lige så hurtigt som mig, så må det der løbehjul være rimelig hurtigt. Og var det så hurtigt? Max, du kører altså virkelig hurtigt, så jeg var nødt til at sprinte mit allerbedste. Men Max, skal vi ikke lige tage op på skolen og vise, at der er lys i hjulene, og det kan slå nogle gnister? Så nu er mig og Max kommet ned på stranden for at se, om det her løbehjul, det kan leges med på stranden. Så Max han har fået zombie-kostyme på grund af, at det er Halloween. Og jeg tænker, skal vi så se sig papir om, hvem der får masken på? Ja. Okay. Sten, sag, papir. Nu. Hvad fik du? Sten? Ja. Oh my god. Okay, så tager jeg den på. For at se, om det her løbehjul, det kan leges med. Så tænker jeg, at vi laver en challenge om, hvem der kommer hurtigst fra sted til sted. Er det Max, som løber med sit zombie-kostyme på, eller er det mig, som kører på løbehjulet? Og jeg tænker, at vi gør det i sanden, fordi det skal jo også være lidt sjovt at se, om det her løbehjul kan leges med i sanden. Er du klar til at tabe, Max? Ja. Er du? Nej. Okay, lad os gå i gang. Nej, Max. Oh my god, Max. Max, kan vi ikke lige gå op på græsset og se, hvem der kan komme hurtigst der? Jeg tror, det bliver lidt mere fair. På grund af løbehjul var ikke så godt igen til at køre på sanden. Ja, men Vitus, jeg vinder jo igen. Ja, altså, så lad os gøre det. Er du klar til, at vi tager et kapløb på græsset? Så kan vi se, om BR's løbehjul kan køre på græs, nu når det ikke var så godt i sanden. Nej, Max. To gange i streg. Jeg må indrømme, den med sand, den havde jeg ikke regnet med at vinde. Men den med græsset, jeg troede godt, jeg kunne vinde. Men Max, jeg har mødt min overmand. Så nu er mig og Max kommet indenfor. Og skal vi ikke bedømme kostymet og løbehjulet? Jo. Så lad os starte med løbehjulet. Vi skal både bedømme det nede på stranden og på asfalten. Så lad os starte med at bedømme det på stranden. Jeg tænker ikke, det var så godt igen på stranden. Så hvad tænker du, det skal have? Træer. Ja, træer. Fordi du kunne køre fint nok på græsset ved siden af, men på sand... der kunne det ikke køre helt så godt. Men det er stadig rimelig sjovt at lege med det. Men så tog vi op på asfalten og op på skolen og kørte på nogle ramper. Og der gik det altså markant bedre. Ja. Yeah. Så er du klar til at sige, hvad det skal have der? Ja. Yeah. 3, 2, 1, 9.
Ja, det synes jeg virkelig også. Så 9 giver vi det på asfalten og op på ramper og så videre. Fordi jeg synes, det er mega fedt, at der både er lys i hjulene, og det kan slukke gnister. Og håndtagene, de er også bløde, og så kan man køre rimelig stærkt på det. Ja. Ja. Og så har jeg også hentet det her kostyme. Og der skal vi se, hvor godt det egentlig virker. Så jeg har lavet en lille bitte prank på Max, og hvor han blev lidt forskrækket, så den får jeg lige lov til at se her. Jeg vil sige, at sommerkostymen virkede, altså ja, til at gøre dig forskrækket. Altså, det er meget godt til at skræmme jeres venner og så videre, men heller ikke gør det for meget. Så derfor tænker vi, at vi giver det 8. Ja. Ja. Så det var alt for den her video. Hvis du gerne vil tjekke BR's hjemmeside ud, er der link til den i beskrivelsen. Og selvfølgelig er der også link til de produkter, vi legede med i dag. Så ja, tusind tak, fordi I så med. En ny kanal med mange subscribe. Og hvis du godt kunne lide videoen, og vil have flere af dem her, så like den her video. Ellers så ses vi i min næste video. Hej hej.